Hej YouTube. I dag er det Minecraft med Kasper, og jeg har allerede for mig bag. Ja, mand. Okay, prøv lige at stille lidt en Skype ned her. Eller, jeg har Dræber dig din bøsse. Vi har lavet et nyt indslag, det hedder Survival med Mark. Bøsse. Har bøsse. Er du lige løbet? Nej, For gør du? jeg er gået. Løb, Mark. Det lader mig gå med jernstik om efter dig. Ikke længere. Nu er det lidt mongol, det hedder Kasper.dk 321, eller hvad fuck nu jeg hedder. Ja, 321. Der er en zombie. Fedt. Vi dræber den. Det skal voldtages. De er oppe i røvhullet. Haha, jeg dræber dig, din dumme zombie. Fuck, der var du. Jeg kan ikke komme op af det her lortevand. Men det er meningen, vi er jo en lort. Nej! Du skal ikke slå til så mig. Det er ikke meningen, vel? Det her, nu kan du få noget zombiejern. Ja. Zombiejern er godt for hjernen. Kom nu op for hule hel. Hvorfor slår du mig? Det var ikke mig. Hvad fuck er jeg lige til at dreje? Altså? Der var en zombie. Nej, det var en spider. Pas på, der er et skelet. Det ved jeg godt. Hvad fuck Jeg kaster zombiejern efter den. Du ramt. Løb, der kommer en spider, det gider jeg ikke. Den gider jeg ikke blive voldtaget af. Mark, jeg har fundet 3, der hopper jeg lige ned til. Et træ. Nej, jeg troede, det lignede bare træen. Kom nu med et sapling. Hey, vi skal have noget træ. Ja, vi skal finde noget, en sapling. Jeg finder bare noget træ, så kan vi lige bare begynde at mine. Ja, prøv lige at kan man TP hen til den anden. TP, kan du godt? Ja. Okay, godt så. Du skal være sikker på, det dur. Hvorfor? Bare så man... Der er et skelet, der kommer og voldtage dig. Heldigvis er skelettet ikke så meget. Hvorfor jeg? Kan du ikke lige lave en faction? Nej. Det Jo. Skelettet Lav en faction. Så en rigtig gruppepres. Lav en lortefaction. Lav en faction. Fuck, er du nu smuttet hen? Sådan er det altid. Når jeg spiller med nogen. Jamen, jeg skulle ud og finde noget træ. Ja, det ved jeg godt, men altså... Jeg spurgte, hvor du er henne. Jeg har en dør. Fedt. Og 3 fakler lige om lidt. Ja, nu har jeg 3 fakler. Jeg kan se et skelet. Og det er ikke nogen hemmelighed. Kender I godt det, når man ser i Minecraft, der er nogle flyvende blocks? Det kender jeg alt for godt til. Det gør jeg ikke. Nå. Pinligt. Dårlig. Dårlige taber. Dårlige taber. Er du stadigvæk hen ved den der hule? Nej, jeg er henne og hugge 3. Nå. Kan jeg joine det? Du behøver ikke lave et crafting table, det har jeg allerede. Okay, jeg har en sapling. Jeg er fucking ikke en dyt HP. Jeg er jo med om HP. Blønt. Kit. Tools. Mad. Jeg mangler mad. Nej, ikke en creeper. Gå nu væk. Det kan være, du vil voldtage mig, men jeg har ikke lyst til det. Hey, kan man godt skrive kids tools? Nej. Den kommentar, du er ikke til dig. Så luk dig ned på den lortesamtale. Ja, jeg fik sådan en bræk ting. Men, nej, ikke zombie. Oh shit. Fuck, jeg har fundet zombie-kongen. Han har en guldhjelm på sig. Dø. Og så gav jeg med mig ikke noget. Det betyder jo ikke, det er en konge. Det kunne godt være. Ja. Fordi det ligner bøse. Bøse. Kylling. Shit, jeg kan se en enderman. Fight! Nej. Det er noget, jeg ikke kan finde på i sådan noget her. Ups. Okay, vi er nødt til at hø. Det er det eneste, vi kan leve af. Der brød. Jeg har fundet en kylling. Jeg har fundet en ko. Fucking dø. Jeg har fundet en ko. Den skal kun have et slag. Mhm. Med hånd. Jeg lavede et crafting table alligevel, for jeg skal lave mig en ovn nu. Ej, nu bliver det grønt. Nej, det er ved at blive morgen. Eller yes. Eller yes. Ja!
Mark, du puster din mikrofon. Hvad? Du puster din mikrofon. Ja, det er rigtigt. Jeg ser også på YouTube. Og man senere hen ser... En gris. Fuck, der fejl. Og så om et år, når jeg sidder her på min værelse med fucking lækker tv og en god mikrofon. Og så ser jeg bare mit setup. Dengang. Jeg tænkte bare, fuck, jeg var en bøserøv dengang. Hvad fuck er det, jeg snakker om? Okay, min nabo er død. Mattes. Min ven, han hedder Kasper Joachim, og han er grim. Hey, jeg har faktisk ændret mit navn. Death Doom. Det er Death Doom, så. Ja, giv mig lige noget respekt, når jeg hedder Death Doom. For det første, det hedder ikke Death Doom. Det hedder Death Doom. Nå, så må det da hedde det. I lærte. Accept it, no. Hvor fandt du det? Jeg har kød med. Det har jeg også. Har du også 3? Hvad? Har du 3? Ja. Godt så. Jeg accepter lige. Kom nu. Det tager mig. Sådan der. Dø! Hvorfor kan jeg ikke slå dig? Haha! Så endelig et spil, du ikke kan slå mig. Endelig en server. Hvorhen er den der hule, vi skulle bo i? Vi skal ikke bo så tæt på. Sindssygt. Skal vi bo her? Nej, vi skal længere væk. Har du kul? Nej, det er hugger snart. Det er mit med det her. Nej! Mark, læg noget træen. Mark! Nu! Din bøser. Ja, man. Ja, en dør, det hjælper altid. Har du en sten? Ja, 22. Haha, døren du ikke. Døren gik ikke engang i stykker. Ej, noget bok. Jeg tager bare døren ud, når den er ved at løbe tør, så sætter jeg den ind igen. Sådan der. Jeg har lige lægget nyt mad ind. Nej, det er lige meget. Hey, jeg vil gerne have en... Ja. Vil du gerne have en... Her er der en pickaxe. Ups. Du skal ikke slå mig. Okay, vi skal ikke logge out, så dør vi. Ja, så mister vi os ting. Hvorfor? Ja. Har du kørt det? Det er ikke løgn. Sådan der, du kan løbe. Så Marco Klant skulle løfte kul. Kuljagten. Og hvad laver du nu? Sidder de nu og klukker på Google. Så kan jeg ikke smadre det der træ. Mark! Hvad? Hvad laver du? Jamen, jeg er i gang med at se, hvordan man laver en faction. Hvis man overhovedet kan. Det kan man godt. Skriv det her. F. Så, nu har jeg... F. Nå, jeg vil lave en. Jamen, jeg har lige lavet en. Ja, det her faction lort her, det er faktisk ny til. F. Home. F. Map. On. Mark, skal det vores faction blive til en stor faction, så der er andre mongoler, der kan komme med? Jeg er i gang med at lave min egen. Vi skal være sammen, skal vi ikke være det? Ja. Jeg inviterer dig til min, så gå lige ud af din. Sådan der, jeg er ude.
join. Hvad hedder din? Killers. Kill us. Sådan der. Så. Har du lavet F-home efterlæb? Nej, ikke nu. Vi skal lige finde et hus. Nå, okay. Okay, du løber bare så langt væk du kan. Okay. Så hugger jeg bare sten og kul og sådan. Okay, jeg skal bare lige finde noget træ her. Noget der bare bliver sat, så jeg også skal lige få brændt noget mad, når jeg løber den her. Hey Mark, skal det her være en, hvor vi laver en kæmpe gruppe her med andre seere, nogle seere, der kan være med? Altså eller nogle af vores venner? Ja, ja. Okay. Så røvhuller. Nu Jeg har kan I egentlig gøre dig til... Hvad hedder det nu? Så du også kan invitere folk. Mark, mit Minecraft, det kan jeg ikke... Jeg kan ikke filme så lang tid i Minecraft. Hvis jeg gør det, så vil den smide mig af. Men altså, du forudsiger det bare. Tak fordi I gad at se med i det her episode her. Så venter jeg bare til at se, hvis den smider mig af. Filmer du stadigvæk? Ja. Det vidste jeg bare, du gjorde. Jeg skal lige sige, når du ikke filmer mere. Okay. What the fuck vil en høne, der skal have 2 slag med en pickaxe, med hånden skal den have 1. En kylling? Ja. Ja, det er mega plat, ikke? Man skal bare slå den en gang, så dør den. Nej. Den havde 3 liv. Jeg har fundet noget kul. Jeg fik 1 krone for at dræbe et får. Nej, kylling. Det dø, dit klamt får. Yeah. Jeg er 34,5. Kron? Money. Jeg tror lige, at jeg laver lige set home. And så går jeg lige tilbage her, og så går jeg til butik. Så er lige ind på survival, og så ind på butik. Der er en, der teleporter. Til at være. Nej, TP'er. Nå, så lad mig sige ja. Okay. Godt. Skal jeg finde noget træ eller noget mad? Mad. Skal vi ikke bo nede i en grotte eller et eller andet? Jo, det kan vi godt. Så tænker jeg, at jeg lader saplings. Jeg kan faktisk ikke finde noget mad her. Mark, der er ikke mad i det her. Hvad mener du? I shoppen. Når jeg min bare her. Så du bare kan dræbe nogle dyr. Jeg vil hellere lige købe noget herinde. Jeg tror, jeg køber nogle saplings. Eller... Filmer du stadigvæk? Ja, jeg gør. Jeg tror bare... Så er det jo ikke lige, at du ikke kunne filme eller sådan noget. Ja, måske. Så når jeg i hvert fald køber en masse træ, og så skal jeg lige købe nogle saplings. Jern. Jern. Fuck, jeg er ikke med. Ej shit, så kommer der sand. Dolly. Bolle.